En aften havde der været en film i fjernsynet, som nogle af de andre havde set, mens Poul havde foretrukket at høre plader på sit værelse. Næste dag ved morgenbordet kunne Poul af snakken forstå, at det havde været en hævnhistorie. Det var jo nogen, der havde været dårlige kammerater engang, og derfor var han på jagt efter dem, forklarede Hubert. At gå og huske det så mange år efter, så er man syg i hovedet. Poul sagde ingenting, men det krævede al hans selvbeherskelse at give indtryk af, at han sad ligegyldigt og spiste sin morgenmad, uinteresseret i samtalen. Hvor vågede Hubert? Nej, nej, Hubert, sagde det inden i Poul. Bare vent. En skønne dag kommer jeg og blæser hovedet af dig. Det er let nok for dem, der har været dårlige kammerater og siger, at man ikke husker på den slags. Den, der har lidt, ved, hvordan det er. De gode stunder, der trods alt var nogle af, satte ofte Poul i rollen som Hubert Hofnar. En rolle, han imidlertid ikke havde noget imod. Poul havde et stort lager af historier og sange, og kunne godt lide både at fortælle og synge. Hubert ville gerne høre, og så passede det jo fint sammen. Det var i disse situationer, at de kunne have det hyggeligt og sjovt. Grine sammen, og i det hele taget være i en afslappet stemning. Det skete også, de lavede ballade sammen. En eftermiddag stak de sammen af fra beskæftigelsen og gemte sig i fjernsynsstuen, hvor de blev fundet af en pædagog, der kaldte dem skruebrækkere og asociale klumper med et glimt i øjet, hvad de begge grinede af. Alligevel var der så meget ubehag knyttet til Huberts blotte tilstedeværelse og den stadige uvished om, hvad han kunne finde på, at Poul sjældent var helt tryg og afslappet i hans selskab. Han havde for mange gange konstateret nødvendigheden af at være på vagt, at der bag et forekommende smil kunne skjule sig luskeri og falskhed. Men som oftest var det, når Poul et øjeblik havde forglemt sig og ikke passede på, at Hubert slog til og viste sig fra sin værste side. Men som altid havde tingene en dobbelthed. Poul nærede i dirrende had til Hubert, og gjorde det så alligevel ikke. Dertil havde de trods alt delt for meget, var at den kunstige situation brak for tæt på hinanden. På en sær måde var der en uudtalt forståelse imellem dem, som måske ikke just kunne kaldes hverken respekt eller agtelse, men at de trods alt på en eller anden måde gensidigt talte hinanden med som en del af det hele. Det gjorde det sådan set ikke lettere. Det gjorde bare det hele mere indviklet. Eftersommeren var så spot ved at glide over i efteråret, da de på det ugentlige afdelingsmøde fik at vide, at afdelingen skulle deles. Den bagerste ende af bygningen havde længe stået tom og ubrugt. Nu skulle der laves en ny afdeling der. Skillervæggen med den aflåste dør skulle flyttes lidt længere ned ad gangen, så antallet af værelser kom til at passe. Det betød blandt andet, at Poul skulle flytte værelse, så han blev på den side, hvor han hele tiden havde været. Det gjorde ham trist og bekymret. For hvad med hans antenne? Det var hans store stolthed. Han havde selv lavet den, og den var sat op uden for hans vindue. Ville ledningen kunne nå over til det andet værelse, og ville han stadig kunne se sin antenne fra vinduet.
Det hele viste sig imidlertid at kunne løses, og dermed begyndte en ny tid. Da først antenneproblemet havde vist sig til at løse, og Poul havde fået sine ting flyttet til det andet værelse, passede det ham egentlig ganske godt. Afdelingen var den gamle og velkendte med de samme fællesrum og faciliteter. Gangen var bare blevet kortere, så de nu var færre elever. Der faldt mere ro over tingene, i hvert fald inden for Pouls halvdel. Det virkede som om, der var en del mere uro og ballade inde i den anden halvdel. Skønt Poul selv kunne være en ballademager. Ofte følte en retsløshed og trang til spænding, således at han af lutter kedsomhed fandt på dumme ting, var han egentlig godt tilfreds med at bo i den rolige halvdel. Den anden halvdel forekom ham utryg og farlig. Han var kun inde på besøg ganske få gange. Sommetider kunne larm og råb høres gennem væggen. Poul kunne ikke lide det. Der foregik et eller andet. Noget, der ikke var rart. Men Poul vidste ikke, hvad det var. Så var det i det mindste en beroligelse, at der var en solid tyk væg mellem Poul og den vilde halvdel. Poul havde det relativt beskyttet i den rolige halvdel. Især var den væg et værn imod Hubert. Det skete, at Hubert drillede i frikvartererne i skoletiden. Men Poul mærkede i det store hele ikke så meget til ham i den periode. Et sted indeni havde Poul noteret alle Huberts ondskabsfuldheder. Men end ikke det tænkte han synderligt over i den periode. En sjælden gang imellem huskede han Huberts bemærkning om, at så er man syg i hovedet, og tænkte, at der tog Hubert fejl. En dag ville Pouls time komme, og han ville tage en grusom hævn. Men lige nu så tilværelsen anderledes ud. På den rolige side af væggen var de en lille sammenspist flok. Poul kunne nok føle sig som bager af en svunden tid, de andre ikke havde oplevet, og være ked af deres manglende interesse for de gamle beretninger. Men i det store hele trivedes han og gik fint i spænd med de andre. Skønt han indimellem følte sig anderledes og i en isoleret position, måtte han ikke desto mindre dagligt konstatere, at han var en del af et kammeratskab og havde sin plads deri. Særligt tydeligt blev det for Poul en dag, hvor han rendte rundt for sig selv på sin vanlige vis og følte sig som et nul. Ole og Jesper kom hen til ham. Han troede først, at de ville drille. Men de spurgte i stedet til, hvad der var i vejen. De vendte sagen lidt på hovedet. En førsteplads er jo bedre end en femteplads. Og 0 kommer før i, så et 0 måtte jo være det bedste. Det kunne de godt sige. Det var egentlig ikke at have forstået, hvad Poul mente. Men alligevel. Da de tre drenge gik op imod afdelingen med Poul i midten og armene om hinandens skuldre, følte Poul sig alligevel delvis trøstet. Eller i det mindste, at han måske ikke var helt så alene alligevel. Hans husfæller var også hans kammerater. Det betød samtidig, at der var nye forhandlingsmuligheder i forhold til omgangsformen. Det lykkedes således Poul at indgå en fælles aftale med Jesper og Ole om at indstille tissemandslejene. Uanset om de egentlig forstod, hvorfor Poul syntes, det var forkert, og at han ikke var et ordentligt menneske, hvis han gjorde den slags, gik de i hvert fald ind på det.
De holdt en afslutningsseance, og herefter hørte det op. Målekonkurrencer var okay, eller at vise, hvis man havde fået et eller flere hår dernede, men ellers ikke noget. Jesper havde et hår, der var længere end hans tissemand. Poul havde ikke nogen endnu. Indimellem spekulerede han lidt over, hvad der måske skete, når forvandlingen indtraf. Det syntes jo bare at komme lidt efter lidt. Men hvad så? Hvordan foregik forvandlingen? Var det noget, man pludselig vågnede op med en morgen? Det måtte være mærkeligt at pludselig få en helt anden tissemand, kigge ned af sig selv og slet ikke kunne kende den. Ja, så nåede vi igennem det kapitel. Det er et langt kapitel, og derfor så er der jo altså også rigtig, rigtig mange ting i det. Og ja, der er altså også noget diller undervejs, men faktisk er det jo ikke særlig meget. Det er nogle få, små, korte afsnit i det her faktisk ret lange kapitel. Og det er jo også der, hvor jeg tænker, jamen for pokker, altså så løft overhovedet og se tingene i et lidt større perspektiv. Prøv at se det større billede. Se tingene mere i en helhed, og hvordan de ligesom virker ind sammen, og hvad det er, de siger til sammen. Og vi kan jo bare tage det lille afsluttende afsnit her. Jeg mener, kapitlet begynder med en glæde over nuet, og ender med en ængstelse for fremtiden. Hvor den bevægelse er der. Det begynder med, at Poul egentlig synes meget atypisk for ham, og det er jo så også det, der er bemærkelsesværdigt, at han egentlig synes, det er okay at have den alder, han har lige nu. Han behøver hverken at være yngre eller ældre, han behøver ikke at befinde sig i en anden tid før eller senere. Det er sådan set okay at stå her lige nu og være 10 år. Meget atypisk. Og hvorfor kan han ikke fastholde den oplevelse? En meget væsentlig grund til det, den hedder Hubert. Og det er her, altså, jeg forstår det slet ikke. Altså, jeg tænker, hvad fanden læser folk? Hvad tror de? Tror de, at jeg har siddet med et diabolsk smil og sagt, så, nu skal vi lige indføre en person i historien her, der rigtig kan få skovlen under Poul? Eller hvad forestiller folk sig? For jeg kan ikke få øje på den tolkning og den læsning. Og det er da muligt, at det kan udlægges på en helt, helt anden måde. Og så må jeg bare sige, jamen så kom og læg det frem. Kom med en analyse, hvor at den tekst fremtræder på en helt, helt anden måde, end det, jeg ligesom ser i den. Kom og vis mig det og sig led for led for led. Der fører vi det og det og det igennem og læser det og det og det, og det hænger sammen på den og den måde. Jamen fint, kom og gør det. For jeg kan ikke se det. Tværtimod så synes jeg, at det bliver meget tydeligt i det her kapitel, at dilleriet, det er kun en meget lille del af det hele, og er kun et blandt mange eksempler på en typisk Hubert-adfærd, hvor jeg synes, der kommer en meget bred stribe af eksempler og meget forskellige eksempler på, at man kan se den samme tendens gå igen. Og at Hubert er ligesom den her, der ødelægger tingene, forgrover tingene, perverterer tingene, og hele tiden ligesom skal give alt en ubehagelig drejning. Og egentlig på mange måder er ubehagelig bare ved sin blotte tilstedeværelse. I hvert fald meget hurtigt bliver det for Poul, fordi at Poul altså opdager, at når Hubert er i farvandet, så kan han meget ofte forvente, at der vil ske et eller andet ubehageligt. Og hvor at netop, de jo netop igen og igen er fremhævet og gentaget i løbet af kapitlet, hvor forfærdeligt det er, at det simpelthen er et rent helvede. Og hvor som det særlige slemme, så er der igen og igen nævnt Huberts uberegnelighed. At det kan godt være, at han viser sig fra sin venlige side, det er ikke til at vide.